ham du mødte i dag. Altså en gang imellem, så var han jo lidt tavlig. Jeg slog igen. Nej. Kunne du mærke det? Ja, ikke noget særligt, vel? Jeg synes, at Varane går op og tog den der, ikke? Det var ikke den vildeste modstander, men det er dejligt lige at få ham ned og alt det, og nu ser jeg frem til en større kamp. Hvordan føltes det, at du fik det afgjort? Det var dejligt. Det var dejligt lige at stå på point. Ikke? Det er altid lidt federe at tage den på knockout. Inden da, den kamp, du boxede inden da, der, du boxede sådan meget udefra. Var det planlagt? Altså, hvordan var hele taktikken lagt? Ja, det var planlagt, at jeg boxede udefra. Ikke? Det har vi gået meget øde på. Der er ingen grund til at gå ind med sådan en tæt, når han bare svinger på det meste. Så heller bare tage den ud fra. Men det var også ligesom om, du skulle ind lige og sætte dig respekt en gang imellem for at styre ham. Ja, ja. Altså, kan jeg se, så blev han lidt træt af, ikke? Og så lige uppercutten, der virkede. Ja. Og det gør godt se, at jeg skulle gå efter knockout. Det endte med en uafgjort. Ja. Synes du, det var fair? Det synes jeg faktisk ikke. Jeg synes faktisk, jeg vinder de første 5 omgange. I hvert fald 4 omgange, og så taber jeg i hvert fald 6. og 7. synes jeg, jeg taber. Det er de 2 omgange, jeg taber. Fordi, men jeg synes ikke, dommerne måske er det, fordi dommerne ikke lægger mig til, hvad jeg laver i starten. De kun tænker på det sidste. Jeg synes faktisk, jeg vinder kampen. Var han, som du regnede med ellers? Ja, faktisk ja. Men jeg regnede med, at han ville gå lidt længere mere tilbage. Jeg prøvede at styre midten, men han blev ved med at komme fremad. Ja. Jeg synes stadig, jeg vinder den. Ja, du var ramt med det et par gange i 7. omgang. Ja. Ja. På ingen måde rystet. Var ramt, men på ingen måde rystet. Hvad så nu? Du er vel ikke dømt ude på det her, kan man sige? Nej. Nu ved jeg ikke, hvad... Jeg ved ikke. Jeg håber, hvis de holder stævne i Danmark, så kan jeg få ham igen. Ja. Eller få en eller anden kamp. Jeg håber, jeg får en god modstander, jeg kan bokse imod. Jeg gider ikke have de der kampe, der ikke motiverer mig. Jeg vil gerne have nogle gode kampe. Så for eksempel sådan en kamp som i dag. We had a Nordic Fight Night going on here tonight. Could you sum that up? Yeah, you know, a real positive night. You know, I thought Abdul had done enough to win. Dina looked very good. You know, Kem's debut, he looked a bit nervous, but he did what he had to do in there. And, you know, it was a good night. Mickey looked good as well. You know, Mickey looked actually very well trained and, you know, lived up to his nickname, One Punch. If you look at Abdul's fight, does that set up a rematch? Yes, I would definitely look for a rematch, 100%. And as to the Nordic Fight Night thing, also taking into account a couple of tight fights in England over the last few weeks, how is it going to go on? Yeah, no, I think there's a lot of talent still. Dennis, it wasn't his night. Patrick. I don't know what's going to happen next. You know, I think we've got enough talent. Mickey coming through, Abdul, Dina, you know, Kem, young guys, you know, as well, Mikael Nielsen. But a few good guys coming through still. So, and in Sweden, obviously, we have a lot of talent. And in Norway, we have people like Kai Robin Havner. So, you win some, you lose some. You have to take a risk sometimes. How do you proceed from here? Proceed with what? With the activities in Scandinavia. You know, we'll look to do a show in December, January time, and take it from there.